Velkommen her til Birketinget 9 i det sydlige Aarhus. Jeg står her foran min arbejdsplads, Marselisborg Gymnasium. Marselisborg Gymnasium har en lang og gloværdig historie. Skolen er hele 126 år gammel. Og den mest dramatiske episode i skolens lange historie, den fandt nok sted lige efter befrielsen i 1945. På det her tidspunkt, der var hele skolen nemlig omdannet til et fængsel. Modstandsbevægelsen havde fragtet alle dem fra hele byen, som de mente havde været på den forkerte side, og altså hjulpet tyskerne på den ene eller den anden måde i besættelsestiden, fragtede dem herud og holdt dem fanget nede i vores kælder. Og i den forbindelse, hvor der var alt den her uro og had i luften, så var der faktisk en af fangerne, der endte med at blive skudt. Den her dramatiske historie, den skal vi høre noget mere om, så kom med indenfor på skolen. Kom med. Velkommen indenfor dørene her på Marselisborg Gymnasium. Vi har forladt det blæsende udendørsareal og går herop i et af, hvad jeg synes er skolens flotteste rum i fællesauditoriet. Og udover at det er et flot rum, så er det på det her tidspunkt i 1945 faktisk også et af skolens nyeste rum. Der er nemlig sket det, at man havde brug for mere plads, så man lavede en tilføjelse til den oprindelige hvide bygning med hovedindgangen. Så lavede man den her lille sidefløj med et par ekstra klasselokaler, og så selvfølgelig selveste sangsalen heroppe. Det hed det nemlig dengang. Der var det ikke fællesauditoriet, der var det en sangsal, hvor der foregik musik og sangundervisning. Og så nedenunder, hvor vi i dag har kantinens køkkenområde, der havde man på det her tidspunkt pigernes gymnastiksal, fordi at drenge og piger havde ikke gymnastik sammen hele tiden. Gymnastik er det, vi i dag kalder idræt. Der er også sket noget andet på det her tidspunkt. Der er nemlig sket det, at skolen har fået nyt navn. Og det nye navn er jo ikke nyt for os, fordi det er nemlig det navn, som vi kender skolen under, nemlig Marselisborg Gymnasium. Men her i starten af 40'erne går man væk fra det tidligere brugte navn, et navn, som skolen har haft helt fra starten af 1900-tallet. Der hed skolen nemlig Marselisborg fuldstændig højere almen skole. Som I godt kan høre, så er det måske ikke sådan som mundret, og det mente man altså også åbenbart på det her tidspunkt, som man blev enige om, vi må hellere bare kalde det Marselisborg Gymnasium, og det er ledet lige siden. Og hvad var det så? Hvor mange elever var der så på den her tid, og passede det med den her nye tilføjelse? Ja, det passede meget godt. Der var 170 elever, det betyder, at der var to klasser per årgang, og hvis de nu havde lige så meget plads som i dag, så havde de jo sindssygt meget plads. Men man skal jo huske, jamen der er ikke den nye glaskantine, der er ikke den nye fløj, der er ikke fagfløjen, og der er ikke hallen. Så derfor passede det meget godt med de kvadratmeter til rådighed til de 170 elever. Nu vil jeg gerne invitere jer med ned. Vi skal en etage ned, lige herude, og så skal vi ned til lokale 014. Og nede i lokale 014, der vil jeg gerne fortælle jer lidt om, hvordan det var at være elev her i 1945, og hvordan det måske var lidt anderledes, end det er i dag. Og så har lige præcis det lokale jo også den fordel, at det ligger lige oven på det omklædningsrum, hvor en person, en mand, blev skudt i maj 45, altså den historie, jeg sådan prøver at nå hen til, at jeg skal fortælle jer om. Så er vi kommet herned i undervisningslokale. Det er lokale 014, som ligger lige ved siden af hovedindgangen. Og der var en del tomt lige nu. Jeg sidder jo her fuldstændig alene. Men for cirka en times tid siden, så var der en anden klasse, der havde matematik lige her. Og eftersom at det her lokale har været brugt som undervisningslokale siden starten af 1900-tallet, så kunne der også have siddet en anden klasse, måske matematik, lige herinde i 1945. Men der vil stadig være noget, der vil adskille sig fra i dag og så dengang. For eksempel sådan noget som den måde, man taler til sin lærer på. I 1945, der vil eleverne henvende sig til deres lærer i sådan en høflig tiltaleform. De vil for eksempel sige de, og de vil benævne deres lærer herre, eller fru, eller frøken, alt efter hvad deres civilstand nu var. Så hvis mine elever, hvis jeg underviste på det her tidspunkt, så ville jeg hedde herr Enevold Mikkelsen.
måske vil de bruge min titel og kalde mig for lektor Enevold Mikkelsen. Faktisk var det også, når de talte med hinanden, at de ville sige de, i hvert fald indtil de måske kendte hinanden sådan rigtig godt. Læreren vil i hvert fald henvende sig til sine elever, også i den her høflige tiltaleform, og sige, vil de være så venlige, herr Clausen, at komme op til tavlen og fortælle lidt om, hvad nu det er, man havde gang i den undervisningslektion. Så det er i hvert fald noget helt andet end i dag. Mine elever ville dø af grin, hvis de skulle kalde mig andet end Dan. Men der er også nogle ting, som er meget lige hinanden med den måde, man gik i skole i 45 og så i dag. For eksempel så er jeg ret sikker på, at eleverne i 45 heller ikke var super tilfredse, hvis de havde mange morgenmoduler. De var nok også lidt utilfredse, hvis der var alt for sen undervisning en fredag, eller en lørdag for den sags skyld, fordi på det her tidspunkt, så havde man ikke nødvendigvis fri om lørdagen. Og så er der en anden ting, og det er sådan noget med fester og så videre. Jamen, det var præcis det samme, som det er i dag. Datidens unge, de festede ligesom I gør, og elever, der havde siddet herinde en fredag i 1945, ville også have siddet og snakket om, skal der ikke snart være sol igen? Fordi på det her tidspunkt hed festerne også sol her på Marselisborg. Nå, vi skal til at videre. Vi skal nemlig bevæge os nedenunder. Vi kommer nærmere og nærmere det drama, der udspillede sig lige her nedenunder. Jeg er lige kommet i tanke om, der er der noget mere, jeg hellere lige må fortælle jer om det der med at være elev her i 1945. Fordi ud over det der med at gå i skole, og ud over at man glæder sig til, at der skulle være sol, og ud over at man gerne ville være sammen med sine venner, og ud over at man havde afleveringer, og alle de der almindelige gymnasieting, så var der også noget helt specielt ved at have gået i skole her, specielt de her år. Der var nemlig det, at der var jo krig. Danmark var besat, og selvom der ikke var direkte krigshandlinger sådan her i Aarhus, så kunne man stadigvæk mærke den her tyske besættelse. Når man sad her og havde undervisning og kiggede ud for Birketinget, så ville man kunne se tyske soldater, der marcherede frem og tilbage på vej til det ene og på vej til det andet sted. Og på et tidspunkt, så skete der da det, at de også kom herind på skolen. Fordi at den tyske værnemagt, som man kaldte den tyske hær, de havde nemlig problemer med at finde steder at indkvartere deres soldater. Og derfor fandt man på, her i Aarhus og i alle mulige andre større danske byer, at man kunne beslaglægge dele af de lokale skoler, og så kunne man lade soldaterne bo der. Og det skete også lige her ved os på Marselisborg. Så i en periode her under besættelsen, så skete der faktisk det, at i den ene ende af skolen, der boede der tyske soldater, og i den anden ende, der foregik der almindelig undervisning. De to dele var adskilt, men det var kun sådan med en snor hen over gangen, så man kunne stadigvæk kigge ned til de tyske soldater. Og ude i skolegården var der spændt et reb på tværs over skolegården. På den ene side havde Marselisborgs elever frikvarter, og på den anden side gik de tyske soldater rundt og røg en cigaret, eller snakkede sammen, eller bare trak lidt frisk luft. Så en lidt anderledes frikvarterssituation end det nutidens elever ville opleve. Altså, hvad er det der besættelsestid, man hele tiden snakker om? Så ved jeg ikke. Det har I nok fuldstændig ret i, piger. Det er nok en god idé lige at stoppe op og få styr på, hvad er det der besættelsestiden egentlig for noget. Og det vil jeg så prøve at gøre ganske kort, eller så kort, som en historiker nu kan finde ud af at gøre det. Vi kan godt lide at snakke. Nå, tilbage til den tidslinje, jeg har lavet her på tavlen. Vi kan se, at den går fra 39 til 45, og det er den periode, hvor den 2. verdenskrig den udspillede sig. Og 2. verdenskrig handler i hvert fald i Europa om, at Hitlers Nazi-Tyskland, de erobrer en stor del af det europæiske kontinent. Og det gør de, fordi de drømmer om det såkaldte tredje rige. Det tredje rige, det skulle være et sted, hvor et stort Tyskland, de skulle herske over alle andre folkeslag. Den 9. april 1940, der bliver Danmark trukket ind
krig. Og de tyske tropper, de strømmer simpelthen ind over grænsen her den 9. april, og den ret sådan dårligt udrustede og også ret fortallige danske hær har ikke en chance, så de må hurtigt give op. Det betyder, at de næste 5 år, der var Danmark besat af den tyske værnemagt, og det er altså den periode, som vi benævner som besættelsestiden. Besættelsestiden kan sådan lidt groft deles op i 2 perioder. De første 3 år, den er kendetegnet ved den såkaldte samarbejdspolitik. Og det betyder, at den danske regering samarbejder med tyskerne, og det gør de sådan lidt i håb om, at den danske befolkning de kan fortsætte deres normale liv, uden at der sådan skal være en stemning af krig over det hele. Så sker der noget i 43, der trækker regeringen så nemlig tilbage. De kan simpelthen ikke stå inden for den her samarbejdspolitik mere, fordi at store dele af befolkningen bliver mere og mere antitysk og går mere og mere imod samarbejdspolitikken. Så de sidste 2 år af besættelsestiden, der har vi ikke nogen regering. Der er det tyskerne, altså den tyske besættelsesmagt, der leder hele landet. Og der er en stigende modstand og utilfredshed med tyskerne. Der opstår også en reel modstandsbevægelse, som bliver støttet af de allierede, først og fremmest af englænderne, som for eksempel kaster våben ned med fly til modstandsbevægelsen, så de kan bekæmpe den tyske værnemagt. Danmark bliver befriet den 5. maj 45, og det er lige præcis den periode, som vi skal til at høre noget mere om. Og der skal vi en tur ned i skolegården. Ja, så har jeg så bevæget mig helt hernede i vores skolegård, som jo er helt øde og fredelig lige nu. Og for de fleste af os marcilianere, så er skolegården et sted, hvor man spiser frokost, når der er godt vejr, og hvor vores 3.G'ere danser lancier. Men hvis vi havde stået lige her i befrielsesdagene i maj 1945, så ville man have oplevet et helt andet kaos af fanger, der bliver læsset af lastbiler, og modstandsfolk, der råber og skriger og løber rundt med deres maskinpistoler. Og mens jeg fortæller videre om den her dramatiske situation, så vil jeg vise jer nogle både originale optagelser og fotos fra de her dage. Her har vi noget så sjældent som en farvefilm fra 1945. Filmen viser modstandsbevægelsen, der bevogter Marselisborg-lejren, og lastbiler, der kommer med fanger, som skal interneres og afhøres. Lige i denne film ser vi mest frihedskæmpernes, altså modstandsfolkenes glæde ved befrielsen. Vi ser dem modtage medaljer og få æresbevisninger. I det næste korte klip og efterfølgende billeder er der en helt anden stemning. Her ser vi nogle af de internerede fanger, og det er helt tydeligt, at nogle af dem har været udsat for en meget hårdhændet behandling. Vi kan også se, hvordan Marselisborg Gymnasium med vejspærringer, pigtråd og vagter omdannes til en slags fængsel, og de næste måneder skifter skolen navn til Marselis-lejren. Velkommen her til skolens gymnastiksal, som faktisk ser ud stort set som den gjorde i 1945. Altså hvis man lige tænker den der gangbro over til den nye hal væk. Og herinde i gymnastiksalen, der skal I forestille jer, at man har smidt et stort læs halm. Det ligger over det hele. Og så alle de her internerede stikkere og værnemager, de er bare blevet sendt herind og ligger hulter til bulter over det hele. I alt var der jo omkring 1.500, som blev interneret her på Marselisborg. Så det er rigtig mange mennesker, der har været forbi herinde i gymnastiksalen. I den anden ende af skolen, der lå der en anden gymnastiksal. Der anbragte man de såkaldte tyskerpiger. Altså de der lokale piger, som man mente havde været sammen med en tysk soldat. Og i den almindelige oceanernes øjne, så var det noget af det værste, man kunne gøre. Og de her tyskerpiger, de blev i befrielsesdagene jagtet rundt i
fanget, så fik de ofte alt håret klippet af, eller det kan være, at man forulempede dem på en eller anden måde, eller ydmygede. Nogle af de der tyskerpiger, de blev så ført hertil, til Marselisborg internatet, og det gjorde man faktisk for sådan ligesom at beskytte dem mod alt det deres medoceanere, de kunne finde på at udsætte dem for. Ja, nu står vi så i et omklædningsrum. Og faktisk er det ikke bare et omklædningsrum, det er jo faktisk mit omklædningsrum, eftersom at jeg, udover at være historiker her på Marselisborg Gymnasium, også er idrætslærer. Så det er her, jeg og mine idrætskolleger klæder om og bader og så videre i forbindelse med vores undervisning. Men sådan har det ikke altid været, fordi engang var det et vaskerum, som var i forbindelse med gymnastiksalen derinde. Og for de fanger, der var her på stedet, der var interneret her i befrielsesdagen i 1945, der var det helt sikkert ikke et rart sted at blive taget hen. Vi har en hel del kilder, der fortæller om de forhold, som der var her på internatet Marselisborg. Kilderne fortæller specielt noget om forholdene her i de første dage af befrielsen. Så de første 2, 3, 4 dage. Og der foregik åbenbart en hel del ting her, som bare ikke rigtig var i orden. Altså, fangerne blev simpelthen udsat for nogle forfærdelige forhold. Kilderne, de er lidt forskellige. Vi har blandt andet, så har vi en kilde fra Aarhus Byråd. Vi har et referat fra et byrådsmøde, og der kan vi se, at byråderne, de sidder der og er simpelthen bekymrede for, hvad er det, der sker ude på Marselisborg Gymnasium? Hvad er det, som de her fanger, de bliver udsat for? Vi har også en hel del skriverier af de lokale aviser, f.eks. Aarhus Stiftstidende og den avis, der hedder Demokraten, omkring de dårlige forhold, som fangerne havde herude. Men altså, de her kilder, det er jo det, vi kalder for andenhåndskilder, fordi de skrivende, de ikke selv har været til stede. Heldigvis, så har vi også rigtige, førstehåndskilder, altså i form af beretninger fra både modstandsfolk, der var en del af vagtkorpset herude, og faktisk også en enkelt fange, som har skrevet et reelt klagebrev, hvor han tydeligt anklager modstandsfolkene for at anvende både sådan psykisk og fysisk vold. Og hvad er det så, vi ellers kan læse af de her kilder? Jo, altså, når de internerede, de blev en efter en slæbt inden for gymnastiksalen og herind, så blev de udsat for en eller anden form for forhør. Og i nogle tilfælde, så blev det forhør, så overgik til sådan en slags tortur. Og hvorfor det så gjorde det, jamen, der må man jo nok forvente, at modstandsfolkene havde en stor grad af hævnfølelse, fordi at de jo havde bekæmpet tyskerne og været i direkte konflikt med tyskerne igennem det meste af besættelsestiden, og nu har de endelig fundet nogen, de sådan kunne lade det her gå ud over. Og hvad var det så, der skete? Jamen, kilderne fortæller blandt andet, at der var nogen, der blev bundet og hængt op under den kolde bruser, og så lod man bare det kolde vand blive ved med at løbe. Og i nogle tilfælde, så i mange timer, og måske endda op til et døgn, kunne de så stå der. Så har vi også faktisk flere kilder, der fortæller, blandt andet også nogle af modstandsfolkene selv, der fortæller, at fangerne i mange tilfælde simpelthen bare fik tæsk. Og vi har også en kilde, der fortæller, at når man kom gående her ind i omklædningsrummet, så ville man opleve, at der var blod over det hele på gulvet, og sådan også op ad væggene. Så. Og her skal vi høre fra et par af vidnerne til scenerne i kælderen. Først skal vi høre fra Åge Annesen, som har været vagt over de internerede, og bagefter skal vi høre fra lederen af Aarhus Byvagt. En situation, det var en kammerat, som hed Kylling, som var under tortur på Vester Allé. Og han mødte en af dem, som havde tortureret ham. Og der gik han amok. Simpelthen gennem bankemanden. Og det gik jo så et stykke tid, men så fik man ham dæmpet ned. For vi kunne simpelthen ikke dæmpe ham ned til at begynde med. Og det er jo nok også en forståelig reaktion. Så
ruinerne i kælderen. Der var altså nogle af frihedskæmperne, som var lige lovligt voldsomme, for nu var det som om, at nu skulle de have luft. Og så går de noget, som man faktisk ikke måtte. Jeg kan huske, der var en lidt ældre mand, der var anholdt, og ham havde de stillet an under en bruser. Selvom han havde både hat og overtøj på, det fik vi da standset og fik forhindret. Der var nogle af de helt unge frihedskæmpere, som gik over gevind, og de måtte altså dæmpes ned. Ja, nu er vi jo så endelig nået frem til historien om manden, der mistede livet her. Vi har nogle forskellige kilder, der fortæller os om situationen, og det er umuligt at sige helt, om der var tale om et mord, eller om det var en ulykke. Den officielle historie, den lyder på, at en af de her fanger, han forsøgte at gribe ud efter en af vagternes maskinpistoler, og i den der tumult, der ligesom var bagefter, så blev manden skudt. Efterfølgende så er der så kommet forskellige historier frem, som påstår, at fangen her blev direkte likvideret af en af modstandsfolkene, som genkendte ham som at være en såkaldt hipomand. Det er sådan et hjælpepolitikorps, som tyskerne de havde blandt danskere, som hjalp det tyske Gestapo-politi med for eksempel at fange danske modstandsfolk. Så der er altså en historie om, at en af de modstandsfolk, der var vagt her, genkendte den her mand som en af de her hippofolk, som havde været med til at torturere ham, og måske også sende nogle af hans modstandskammerater i fængsel eller i korsetlejre. Og vi ved ikke helt, hvad der er sket. Ingen af de her historier er direkte bekræftet. Så præcis, hvad der skete i den her sag, det ved vi simpelthen ikke. Vi har dog endnu en kilde til rådighed, nemlig en modstandsmand. Modstandsmanden Knud Eriksen, som var til stede her som vagt inde i gymnastiksalen og her i området. Og i 2014, der fortalte han om det her drama i en artikel i Nordjyske Stiftstidende. Så der kan vi få en øjenvidende beretning på, hvad det måske var, der skete med den her mand, der blev skudt nede i omklædningsrummet. Dette er et uddrag af en beretning fra den tidligere modstandsmand Knud Svante Eriksen, som i 2014 fortalte lidt om hans oplevelser i befrielsesdagene 1945. Da jeg kommer hjem 5. maj om morgenen, bliver jeg indkaldt og udstyret med et armbind og en maskinpistol. Der er noget skyderi på Stortorv med nogle tyskere, som ikke rigtig fatter, at krigen er tabt. Det deltager jeg nu ikke i, men jeg går vagt en nat ved en brandstation, og senere bliver jeg vagt ved Marselisborg Gymnasium, fortæller Knud Svante Eriksen. På skolen er 2 gymnastiksale fyldt med fanger. Værnemager og stikkere i den ene, kronragede, tyskervenlige tøser i den anden. Ydmygelser og vold. Jeg forstår godt, det bliver sådan efter besættelse og befrielse, men fangerne får altså en uværdig behandling. Der er mange ydmygelser og megen vold, og det går helt galt, da en yngre mand bliver skudt nede i kælderen for en bagatel. Jeg husker stadig, da han hårdt såret af et skud i halsen pludselig kommer vaklende ovenpå, hvor hans far også er blandt fangerne, siger Knud Svante Eriksen, der må afbryde sin fortælling, mens han pudser en næse og tørrer sine øjne. Stemmen er mørk og sløret, da han fortsætter. Det er uværdigt at behandle mennesker sådan og kalde dem dumme svin og alt det andet, de måtte høre på. Jeg tuder altså, når jeg tænker tilbage på det, for der skal jo gerne være forskel på nazisterne også. Så efter den episode har jeg fået nok, fortæller Knud Svante Eriksen, der bliver hjemsendt den 19. maj 1945 efter at have afleveret maskinpistolen. Så er vi kommet til afslutningen på vores historie. De fleste af de 1500 fanger, der på et tidspunkt var interneret her på Marselisborg Gymnasium, de blev sådan forholdsvis hurtigt løsladt eller måske overflyttet til de rigtige fængsler, hvis man vurderede, at deres forbrydelser sådan var mere alvorlige. Efter et par måneder så forlod modstandsfolkene igen Marselisborg Gymnasium, og eleverne og den almindelige skolehverdag, de vendte tilbage. Men her på Marselisborg Gymnasium, der har vi aldrig rigtig helt glemt de her dramatiske befrielsesdage, og heller ikke den mand, der blev skudt nede i kælderen.